Oh, Det lol. lige ramt. Lemau. Her, Mads. Yeah. Okay. Woo. Wait. Vigtigt. Ja, til de begge to tønder hinanden ind til flagmusen, så gør de ikke noget. Altså, graver du lidt, hvis de gør det? Ja. What the fuck is this? Gjorde de det? Wait. Jeg ved det ikke. Ja, det gjorde de. I don't understand. Nice, du har lige nullet dit team. Og du har ikke nogen med move. What the fuck? Wait. Nå, okay, min Olaf han gør stadig. Nice. Oh my god, du har lige nullet. What the fuck? What is it? What?